Jeg tror, jeg kan være der omkring klokken 3:30. Jeg har været på familiejournalen siden 1976, det vil sige små 40 år. Vi har et rigtig godt sammenhold, og vi er nogle mærkelige nogen hver på vores måde. Det er også det, der gør, at familiejournalen har så stor en forskellighed. Og det er jo vigtigt hver morgen, man vågner, man ved, at man skal være sammen med nogle søde mennesker.